Hej! Udfordringer. Gruppe 1. En af Selects KSF'er er deres produktudvikling, da Select er nødt til at forny og udvikle deres bolde hele tiden, så for eksempel Puma ikke kommer frem med nye og bedre produkter. En af Selects udfordringer er, at det er en meget mættet marked, de er på, og der er meget stor konkurrence for f.eks. Nike og Adidas. Og så en af deres løsningsproblemer for det kan være, at for eksempel at de laver produktudvikling hele tiden, så de har for eksempel kommet ud med en ny eyeball. Jamen, en af Selects andre KSF'er, det er deres tætte forhold til deres leverandør. De har kun én leverandør, som er AKI, og AKI leverer kun til Select. Så hvis de havde været foruden AKI og skulle have en leverandør som alle de andre virksomheder på markedet, havde de nok ikke haft lige så stor succes. Så, der var den. Udfordringer. Hvis leverandører stopper samarbejdet med dem, hvad sker der så? Ja, der sker jo det, at det kan sætte deres produkt ud af drift, da de ligesom ikke får nogen varer eller råvarer, hvilket kan sætte dem i standby, kan man godt sige. Et handlingsforslag. Holder sig gode venner med dem og vedligeholder samarbejdet, hvilket vil sige, at de bare kommer til at køre på skinner, som det altid har gjort.